Hej, mit navn er Henrik Andersen. Hvis du leder efter en Sudoku-generator, et sted hvor du kan spille Sudoku online, eller hvor du kan nemt generere en masse spil og skrive dem ud via din printer, så du kan løse dem derhjemme i ro og mag, så er der en side, der hedder sudoku-online.com, som vi kommer ind på her. Bemærk, at det måske er stavet på lidt en anden måde, end du selv vil skrive det. SODUKO mellemrum online.com. Når du kommer herind, så er der selvfølgelig lidt reklamer og så videre, men det er meget nemt at generere forskellige sudokus. Du kan vælge easy, medium, hard, very hard, og når du har valgt din sværhedsgrad, så siger du bare new game. Så bliver den genereret. Og ønsker du så at skrive en enkelt en ud, så klikker du bare her på print, så kommer der et nyt vindue, og så kan du så igen vælge, om du bare vil have den skrevet ud på en side på din printer sådan her, men du kan også vælge at sætte den op i stor eller medium. Og så sidste skridt, det er, at du klikker her på print, og så åbner den dit vindue til printeren. Når du så har skrevet en ud, så kan du eventuelt lukke vinduet her, og så kan du bare generere en ny en. Sådan der. Og så kan du så bare køre processen igennem en gang til. Og det kan du så gøre for hver gang du ønsker et nyt spil skrevet ud. Du kan selvfølgelig også spille det her online, hvis det er det, du har lyst til. Hvis du vil have flere tips til, hvor du kan finde sudokus, også i Danmark, og hvor du kan spille dem online, så kan du bare klikke på linket lige her under videoen, så vil du komme ind på siden underholdningforalle.dk, hvor i vores sudoku-afdeling, hvor der vil være tips og tricks af den her slags. Mange flere af dem. Håber du kan bruge det. På gensyn. Hej hej.